Papir har det med at blive væk. Og der på bestyrelsesportalen, der har du altid dokumentation. Der er ikke noget, men det referat fik jeg aldrig. Jo, du gjorde. Det ligger her. Du har jo selv lige hakket af, at du har modtaget det. Det er en god løsning. Hvorimod det der med, at papiret er blevet væk, det kan det jo faktisk blive. Det kan også ligge og flyde nogle steder, hvor det ikke skulle have været. Som bestyrelsesmedlem, så vil jeg sige, det er, at man har samlet alle oplysninger om virksomheden der. Det synes jeg er vigtigt. Og som advokat selvfølgelig, at sikkerheden er i orden. Hvis man har tusindvis af løse lapper liggende rundt omkring, enten referat, forretningsorden, ejeraftale, hvis der er sådan en, man egentlig også gerne skal overholde. Det er meget nemmere, hvis det hele ligger et sted. Det, jeg synes er væsentligt, det er ikke sikkert, at der er så mange andre gør, det er det der med, at man kan dele idéer, man får mellem møderne. Altså det arbejde, der foregår mellem møderne, er jo ikke det mindst vigtige. Men hvis man så lige falder over en avisartikel, som de andre egentlig også burde læse, så hvis man nu var ren analog, så tog man en kopi af den og tog med til næste møde i stedet for. Nu kan man lige uploade den, og så kan de andre se, at det findes.